Også komme ind her på Noahs Ark, der ligger nu i Sønderborg Havn her ved slottet. Hvad er det, der får dig til at møde op her? Det er, fordi jeg interesserer mig for Bibelen og hvad den fortæller. Og så synes jeg, at da den ikke var, jeg kom ikke til Flensborg, så tænkte jeg, nu skal det være. Og hvordan har oplevelsen været indtil nu? Jamen altså, jeg må sige, at den har været helt fantastisk. Og så har jeg ikke noget ret mange meter. Og så er jeg også, man kan sige, at nu bliver sat lidt billeder på det, man har læst. Og det giver altså et godt indtryk. Og du er så en af dem, der tror fuldt og fast på Bibelen? Ja, det er jeg. Altså, det har ikke alle, der gjort, men det, der har åbnet mine øjne for Bibelen, det er de profetier, der er blevet nævnt, og som man kan også at læse historien er gået i opfyldelse, og jeg synes, det er så fantastisk. Der er overhovedet ingen tvivl for dig? Overhovedet ikke. Det er der ikke. Du siger, du har ikke altid været det. Er det kommet sådan på de senere dage? Ja, altså, det startede med, at min ældste bror kom til kendskab under krigen, og så vi er så tre brødre ud af en søskende flok på seks, der har tage sandheden op, som vi siger. Hvordan lever du med til det daglige? Er du præst, eller hvad laver du? Nej, altså, jeg er det, man siger, en almindelig forkynder, hvor vi kommer til møde i rigssalen to gange om ugen, som vi kalder vores mødesal. Ja. Giver det en vis tryghed ved at være sådan et sted? Ja, det gør det, fordi de ting, som vi oplever i dag,
og man, vi kom ikke ud om, verden er lave. Jamen, der, vi får en forklaring på, hvorfor forholdene er sådan, og hvordan de er beskrevet, de skal være sådan. Jamen, vi ser frem til, at Gud snart griber ind i forholdene, og så renser jorden for alt ondskab. Altså, vi tror virkelig på det der, der siges, at Guds rige. Og det er jo egentlig fantastisk, når man tænker på, hvor mange religioner der er. Der er jo ingen religioner, der prædiker om, at Guds rige skal være en realitet her på jorden. Det er diffust for de fleste. Men vi tror 100% på, for ellers kan man sige, så er det jo håbløst. Du siger også, at alle profetier sådan i Bibelen, altså for den almindelige seer, kan du uddybe det lidt, at de er i overensstemmelse med sandheden? Den, der var nok, der festen sig, det var Daniels profeti, hvor han forudsiger, at Babylon vil blive knust af den midtopersiske rige. Derefter vil den persiske rige blive knust af Alexander, og så kommer Romerriget, og en detalje i det der med det græske, det var da, at Alexander blev fortsat hans. Der var ikke nogen, der skulle overtage hans rige, men det skulle deles imellem 4 generaler. Og hvad skete der? Grækenland blev delt mellem 4 generaler. Det er jo så specifikt, og det, der står en dag i Bibelen, at det er Grækenland. Altså, man skal ikke engang fortolke det. Og så kan man sige, så kommer der nogle andre detaljer frem. Profeten Jesajas forudsagde, at Guds salve ved navn Kyros skulle knuse Babylon. Og hvad læste vi jo? Kyros og Darius, de gik ind i Babylon på en nat, og der var også foreskrevet, hvordan kunne de gøre det? Jo, de havde ledt vandet fuldstændig væk, for Babylon var jo omringet af, og der stod også, at portene stod åben, så de kunne gå lige direkte ind. Og det var sagt 1.500 år før. Jeg tror, mange seere sådan, de tænker derhjemme sådan i dagligdagen, det hører man tit, jamen hvordan, hvis det virkelig er sådan, at det er, som Bibelen siger, hvordan kan man så acceptere og respektere alt den uro, der er i verden, alt det, de ulykker, der sker osv.? Har du sådan en forklaring på det? Ja, det har jeg jo sådan set, fordi man giver Gud skylden for det. Men hvis man læser Bibelen, så hvem er det, der styrer verden? Der siger Bibelen klart, sat, det ligger i Satans hænder. Og når man kan sige det, så er det også på grund af, hvad gjorde Satan lige med Jesus lige i starten? Han siger, hvis du vil tilbede mig, så skal du få lov til at styre verden. Hvad fortæller det? Det fortæller jo, at han havde magten til det. Og det er det, han sagde, han har fået en vis tid til at regere, og på alle de styreformer, der vi har læst, der er jo ikke nogen, der har slået til. Og det er også som Bibelen. Det står ikke til mennesker at styre verden. Det gør det ikke. Lige så snart mennesker har lidt magt over den anden, ja, så er det garanteret dårligt. Du får i hvert fald tak for din fortolkning af det hele, også herunder Noahs ark, der jo i allerhøjeste grad, kan man sige, er en oplevelse, stor oplevelse hver her i Sønderborg, selvom det oprindelige jo var 150 meter, og ikke de her 70, godt 70 meter. Men mange tak for din fortolkning af det, og held og lykke fremover. Jo tak, jeg har været glad for at få lov til at udtale mig. Tak skal du have. Ja, selv tak. Thank you.
står her i Sønderborg Havn ved Sønderborg Slot, og vi har på TV Alt taget en tur hertil, fordi at det skib, som er i baggrunden, og nogen kan måske se det deroppe, det er Noahs Ark. Nok ikke helt den originale, men vi må nok sige, at det har været en interessant, meget interessant tur, og kan kun anbefales. Vi var faktisk i den situation, vi havde svært ved at finde ud igen, så stor er det. Så vi vil i hvert fald sige tak for den her gang, og håber, I har fået noget ud af den tur, vi har været rundt på Noahs Ark her.